God eftermiddag. Lad os fortsætte. Jeg har uploadet de 4D-videoer. Der er 100% strøm på kameraet. Det tager sådan en times tid at oplade. Nu er klokken 20 minutter i 3. Så jeg optager med det her gamle pocketkamera. Det lille her, det kan godt dreje sådan til højre og venstre. Så jeg skal lige, der er sådan en lille skærm bagpå. Så det er så en billig måde at flyve på. Svævefly. Men jeg fik skrevet nogle af dem ned, men ikke... Åh, nu trådt på et eller andet der. Trådt på min pin her. Og jeg begynder at skrive nogle af dem ned. Men det tager altså flere timer at gøre. Så jeg har skrevet nogle af dem ned. Jeg begynder at lukke dem ned. De fly, jeg har skrevet ned, vil jeg lige lukke ned nu. Der er ikke så mange, der er kun lige 4-5 stykker. Jeg har skrevet alle de andre ned, som ikke har noget at gøre med svæveflyet. Alle de der Beechcrafts, King Air 350 og Pilatus Aircraft. Og Pilatus PC 21 trænings turbopropel træningsjet. Og så det der PC-12 rejsefly, men faktisk Pilatus, det der schweiziske Pilatus, har faktisk lavet et svævefly. Pilatus B4, den er også åbnet den her. Så lad os, klokken er så kvart i 3. Så lad os kigge lidt mere videre, og så lukke dem med, dem som jeg har skrevet ned, der kom 4 eller sådan. Så vi tager flere timer. Tager flere timer at skrive ned og gemme mig, så jeg gider ikke nu. Jeg har lavet video 3 dage nu, helt manisk. Så jeg må lægge og hygge mig og lige få et ekstra kig på de der svævefly. Jeg lærer også noget af det selv, jo. Altså, jeg var ikke klar over, at Pilatus Aircraft i Schweiz, de havde lavet svævefly. Men det har jeg jo nok fundet ud af en gang, når jeg læste de her Pilatus. Så er der simpelthen sådan en Pilatus B4. Som ikke, den er hverken, der er ikke særlig pæn, og den er også, den er tyk. Tyk og klundet, den ser lidt buttet ud, den ligner sådan et standard libelle, den går lige en sådan en klublibelle eller standard libelle. Den som hedder 201 eller 204, kan jeg ikke huske hvad de hedder. Den er så fra jeg er født af 1966. Faktisk jeg er også født i november. Den er fra blev fløjet et par dage efter jeg er født. Glidetal 35, det er ligesom den der standardlibellen og klublibellen. Nogenlunde ligner også nogenlunde hinanden. De ligner hinanden der. Dem er der altså bygget mange af, så dem er der nogle rigmænd nede i Schweiz. De flyver rundt nede, der er svæveflyklubber nede i Schweiz, der har de her. De flyver rundt for sjov skyld. Faktisk et glidetal på 35 er altså ikke dårligt, så de der er mange af dem, der flyver rundt endnu. Det tror jeg, der er også 300 af dem, så der er masser af dem i Schweiz, tror jeg. Pilatus er jo mega kendt. Nu har jeg lukket ned, vil godt åbne op igen. Pilatus er et meget kendt mærke for fly. De laver sådan nogle meget dyre luksus. De laver sådan nogle træningsjets. PC 7, den er så fra 60'erne, laver også PC 21, tror jeg. PC 16, jeg ved ikke om de laver den der PC 6, om det er noget de laver stadig, jeg tror ikke de laver den. Men der er historien om det gamle, de er i Schweiz. By, der hedder Stans i Schweiz, som jeg aldrig har hørt om. Der ligger et eller andet Stans. Det er en hovedstad, en kanton, en Nidwald i Schweiz.
delt område, en kanton. Altså Schweiz er nok delt op i sådan nogle regioner, kantoner. Så det er byens dans. Så lad nu lukke det ned, fordi der er flere millioner. Der er 6 millioner dokumenter på Wikipedia. Så jeg skal også læse om Schweiz og sådan noget. Så jeg behøver sikkert læse om den her by, bare fordi, jamen det kan jeg så huske at gøre, når jeg læser om Pilatus Aircraft dengang, så kan jeg så læse om den her by, Stans, som ligger i et område, Nidwalden eller Nidwald. Det er en af 26 kantoner, som Schweiz består af 26 kantoner, ikke mælke som mælkekarton, men kanton, ikke mælkekarton. De består af sådan 26 områder. Så du kan også læse, men jeg gider ikke at læse, det er ikke det, jeg vil læse om nu, jeg vil læse om svævefly. Og Schweiz skal jeg også læse om. Så den hedder så Nidwalden, det er en lille, meget lille karton, og det er så den by, som jeg ikke kan huske, det hedder Stans. Switzerland, som jeg aldrig kan stave, stoppes S-W-I-T-Z til Switzer. Jeg kan ikke læse det Swiss. Men bare husk S-W-I-S-S. Jeg kan ikke stave, og det staves også på dansk, staves det helt andet. Det her staves Schweiz på dansk. Det staves anderledes på dansk. Man skal også læse, og man kan læse om Schweiz. Det går meget godt sted at flyve, svæve flyve. Det kan være, at vi lige skulle gemme det. Så det ved jeg ikke, om vi skal have det. Men det kan vi godt skrive ned også. Så må vi gøre Pilatus. Nej, der var masser af gode og flot at flyve ned i Schweiz. Det er byen Stans. Der ligger i Nidwalden kanton. Så lad os skrive det ned også. Så lukker lige... Men det er så det der Pilatus svævefly, som der er bygget 300 af. Så der er så nogle varianter der. Lad os lige Pilatus, den har vi været åben. Ej, den har jeg skrevet ned og så også gemt. Og så ligger Pilatus, så bliver bygget en by, der hedder Stans. Der ligger i en af de der 26 kartoner. Det er sådan en lille bit karton. Ikke en mælkekarton, men det er, jeg ved ikke, hvordan man udtaler kanton. C-A-N. Kanton. Ikke karton. En kanton. Jeg ved ikke, hvordan den er. En kanton. Nidwalden. Eller Nidwalden. Walden. Det er noget med en skov. På tysk. En wald. Jeg er ikke tysker. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler sådan noget. Og Nidwalden. Og så i Switzerland, der Pilatus skal vi have lukket ned. Men jeg ved ikke, om de laver den der, det er så historien, det er så helt tilbage før 2. verdenskrig, 1936. Historien om Pilatus, jeg ved ikke, om de laver det der Pilatus PC-6. Det ligner sådan et STOL-fly, sådan et, man bruger til vildmarken i Canada, sådan noget. Der er ikke noget links her på, så det der på, der er der nok længere ned. Nej, det er sådan en STOL transportfly. I 1941, under 2. verdenskrig, lavede det sådan et metalfly. De flyver skam en usikker, de er garanteret mega dyre. De er helt vildt dyre, sådan nogle Pilatus fly. Der er kun én bygget, så den findes nok ikke. Jo, den findes, så den står nok på et museum eller andet sted. Det kan sige, det kan man læse og finde ud af, hvor den er henne, når den findes. Operationshistorie. Nå, der er noget med 1948 og et eller andet næsehjulet. Det
står det, blevet marts 1949 blevet flyet fjernet fra schweiziske register. Der står ikke, hvor det er henne. Det findes måske stadigvæk. Det står et eller andet mærkeligt sted. Schweiz, det er ikke sikkert, muligvis, det gør nok. Altså, der er man ødelægger, man putter ikke sin fly på skrot hen. Altså, man skrotter ikke fly på samme måde som gamle biler. Så det kan godt stå et eller andet mærkeligt sted i Schweiz, eller mærkeligt, de ikke har fundet. Eller det der Pilatus flyfirma har sat en eftersøgning i gang, men det kunne så stå i alle mulige steder, hangar rundt omkring. Så man altså, sådan fly bliver jo ikke bare sådan væk. Så der er nogen, der må vide, hvad der er sket, det, men det ved de så åbenbart ikke. Ellers så er det noget helt andet noget. Nå, det er en Pilatus 1, så de har lavet sådan en træningsfly. Og det er så et projekt, det ligner også sådan et legetøjsfly. De er så aldrig bygget 0. Så de har bygget en Pilatus, så den der SB, og 0 er den. Så er der en Pilatus 2. Det er så de bygget lige efter 2. verdenskrig. 55. Så den har fløjet sådan lige helt slutningen af 2. verdenskrig. De flyver garanteret, der er nogen, der samler på sådan nogle. Der er nogle mænd, der godt kan lide sådan nogle gamle rigmænd, ligesom de samler på gamle, sådan nogle gamle biler. Før andet, sådan nogle gamle Bentley og Rolls Royce og Ferrari og sådan nogle rigmænd nede i Monaco og Italien, sådan nogle. Der er mange 100 millioner, de samler ligesom samler på legetøjsbiler, så samler de på sådan nogle antikke biler, som de har renoveret og sådan noget. Så er der ligesom nogen, der gør sådan noget, der samler på, i stedet for gamle biler, så samler de på gamle flyvemaskiner. Det synes jeg dog så er en bedre idé, fordi så har så flyve en tur i dem. Så dem er der nogen, de flyver rundt ned i Schweiz. De bliver brugt, så ligger de flyver lige sådan en bjergdag. Så kan du flyve ud af åbent vindue og kigge ud på bjergene der, så det er jo ikke nogen dårlig idé. 330 km cruise, 800 km rækkevidde, det er ikke særlig meget. Så det er ikke sådan særlig godt fly. Så er der en Pilatus 3 fra 1953, den ser der lidt mere hurtigt ud. Så dem er der sikkert også nogen, der racer rundt i, der er bygget 79 af dem. Så de koster altså mange penge, men altså sådan nogle fly, man smider ikke dem på lossepladsen. Man ophugger ikke sådan nogle fly. Eller ikke de der Cessna 172 glasfiberfly, der er bygget 10.000 af, jeg ved ikke, der er bygget mange tusind af dem. Du kan se, der er altså kun bygget under 180 eller sådan noget. Mange er gået tabt og sådan noget. Så det er sådan en, der bygges som en eller anden form for træningsjet til luftvåben. Og det blev så nok afløst af den der PC-7. Så det er jo så 2 sæders maximum speed 310. Det er ikke særlig meget. Cruise 250. Okay, men der er så høj 500 max. Det er meget range. Det er meget lav. 750 er ikke særlig meget, så det er der ikke. Det er ikke noget særligt godt fly, det her. Det er kort rækkevidde, der flyver med 250, flyver mega langsomt. Så nu var det svævefly, men vi kigger på det sådan lidt. Der er bygget en af dem. Så den står også et eller andet sted. Lad os lukke den ned. Så der er en... Så den der PC-6... De findes, ligesom de der Twin Otter. DHC 2 Twin Otter, der er bygget rigtig lang tid siden. Det er sådan en også, der er bygget. Den er så bare nyere. Den er så bygget helt op til. Der er bygget 600 af dem. Turboporter, det er sådan nogle, de flyver rundt i hele verden. Også i Canada, de bruger dem til vildmark og sådan noget. Så er der så en motor på kun. Den er garanteret, og det er mega dyr, det kæt, de bruger mod til
Man kan sikkert også få dem med vandpongtonger. Man kan få dem med floats, med pontoner til at lande på vandet. Så det er så ikke sådan specielt store, men ikke så store. Jeg tror faktisk, at det er DOC Twin Otter er større end den her. Der kan man se hernede, hvor mange der kan sidde i os nu. Jeg tror ikke, der kan sidde så mange i.